været kommet af med dine kvoter? Siger du, jeg skal afvikle af det? Hvis vi kunne se, at du havde leveret stabilt overskud over tid, men det kan vi ikke. Så kan jeg sætte lige så skråt båden, så har jeg ingenting. Ingenting. Til at komme af med hele lortet. Og så start på en frisk. Start på en frisk? Ja. Hvad fanden skal jeg lave? Jeg kan sgu da gerne. Prøv lige at høre her. Der er et opslag fra DTU. De vil gerne lave nogle målinger. Så de vil gerne have nogle biologer med ud. Skulle vi servicere sådan en flok akademiker, der bare er ude på at gøre livet surt for os? Så ja, nej. De kvitterer så med 3 tons torsk i kvotebonus. Kisse! Det er sgu en dam! Jeg ved ikke, om du ved, hvad jeg skal lave ombord, men det er reguleringsrelevant forskning af bifangst og udsmidler. Jeg er sådan set ikke, hvad du laver. Bare ikke gå i vejen. Kan vi sejle nu? Der er dem, der lykkes, og dem, der råner. Jeg tror sgu ikke, jeg har lige noget for hende. Men er hun ikke noget for dig? Send hende en sms. Du skal skrive, hej søde. Nej, jeg skriver sgu goddag. Goddag? Ja. Goddag? Hvordan er jeg så, at jeg er sådan en biolog med ude på havet? Hold kæft, hvor snakken den går, hvad? Du skal passe på, at du ikke får blandet tingene sammen. Fanden er du har gjort? Du har kraftedeme fortjent det, du havde! Hvor har jeg det? Tror du, man kan starte på en frisk? Det betyder ingenting, når klumpfisken tager sit spring.